Udlændinge skal fremover gøre sig fortjent til at blive i Danmark ved at optjene point. 100 styk skal der til ifølge den nye udlændingeaftale mellem regeringen og Dansk Folkeparti. Pointene tjener man ved at have et arbejde, en uddannelse og også sprogfærdigheder og samfundsengagement giver point. Til gengæld trækker manglende vilje til integration fra. Opnår man i alt 100 point, ja, så bliver man belønnet med statsborgerskab. Og pointsystemet giver mening for i hvert fald de ressourcestærke udlændinge, der arbejder på at få permanent ophold i Danmark. Vi mødte et par i dag. Vi skal ud og se statsministrene i moderne tid. Ejm Bøjer, Ndøja Jacobsen og de andre elever fra Københavns Sprogcenter var på rundvisning i dag. Okay. Ja. Han bor på plejehjem, ja. I stedet for almindelig dansk undervisning i klasselokalet havde eleverne fra blandt andet Indien, Tanzania, Rusland og Nepal flyttet undervisningen ind på Christiansborg. Ja, det er så folketingssalen. Vi har en cirka 5 minutter. Og blandt eleverne var Amboya Ndoya Jacobsen. Før hun kom til Danmark på grund af sin danske mand, var hun forskningsassistent i Tanzania. De andre er våbenskjolde fra danske besiddelser. Hun har kigget på det nye pointsystem og ved, at blandt andet kendskab til det danske sprog giver point. Nu håber hun på at få permanent opholdstilladelse i Danmark. Jeg håber, fordi jeg lærer dansk, og jeg er aktiv i det danske samfund. Så jeg tjener point på den måde. Men det er ikke alle på Københavns Sprogcenter, der ligesom Amboya Ndoya Jacobsen kommer med en uddannelse og ressourcer i bagagen. De ressourcesvage, de starter et helt andet sted. De skal for første gang måske i skole. De skal forholde sig til et helt andet system, end de er vant til. Så selvom flere af eleverne fra klassen her så med positive øjne på det nye pointsystem, så kan netop pointene sætte nogle udlændinge af. Konsekvensen bliver, at de ressourcestærke, de vil kunne honorere kravene for et pointsystem, men de allersvageste, dem der er traumatiserede, dem der har alle mulige ting i bagagen, dem vil vi tabe, fordi de kan på ingen måde honorere kravene til et pointsystem. Tilbage på Christiansborg. Dagens rundvisning sluttede, og forhåbentlig har den gjort eleverne lidt klogere på det danske demokrati. Håber I får noget ud af det. Ja. Eleverne skal i øvrigt til deres afsluttende prøve i dansk til maj.